Jeg har fundet den her jakke, jeg vil fortælle lidt om. Det er en super lækker jakke fra Timbra. Den har nogle gode detaljer. Den har stretch i siderne, stretch i ærmerne. Så har den et vandtøjtryk på 10.000 og en åndbarhed på 8.000. Det vil sige, når du har den her på, så kan du ånde, men du bliver heller ikke våd, når det regner. Jakken har nogle super fine detaljer, blandt andet en rigtig lækker hætte, der er mulighed for at indstille på, både her og med en snor. Så kan man faktisk også tage den af, hvis man ikke til at have hætte på. Så har den en brystlomme med plads til ens ID-kort. Og nogle gode lommer her, både med mulighed for at komme herned, og så kan man lægge små ting herind i siden med en lille lås. Selvfølgelig dækket godt af, så der ikke kommer vand ind. Så kan man herinde også have lidt i en stor sidelomme. Og jakken kan spændes ind, hvis man har brug for lige at skærme en lille smule for vinden. Ærmerne er super smarte med et rigtig godt vindfang. Plads til tommelfingeren kan komme ud, så man kan holde varmen ned om håndlederne. Og man kan også spænde dem mere til. Jakken har en super fin facon og sidder rigtig godt. Og detaljerne gør, at man kan arbejde, og man kan have sine ting med sig på en hel dag. Men den er også så smart og enkel, at man kan bruge den som en ganske almindelig hverdagsjakke, hvis man har lyst til det. I hvert fald bliver man holdt tør, og i og med det er en skaljakke, så kan man selv regulere, hvor meget man putter under, i forhold til, hvor meget varme man gerne vil holde. Så find den på shoppen. Billigarbejdstøj.dk, så er du godt klædt på.